På Teknologisk Institut hjælper vi mange virksomheder med at udvikle og afprøve ny teknologi. Det har vi for eksempel gjort for Siemens Filters, der er ved at udvikle en helt ny filterteknologi til industrielle ventilationsanlæg. Mange træindustrier, ligesom her, de har et stort nedetid på grund af, at de skal udskifte deres filtre ofte eller rense dem. Og derudover så har de et stort trykluftforbrug til at rense de her posefiltre og patronfiltre. Og der prøver vi egentlig på at udvikle en løsning, som kan optimere det her. Så vi prøver egentlig at skabe et produkt, der er vedligeholdsfrit. Teknologisk Institut kommer med en masse viden og en masse udstyr, som for en virksomhed, som også vil være en meget stor omkostning. Det at have Teknologisk Institut med, det betyder rigtig meget. Det betyder, at så kan man stole på resultaterne, og det er sådan, det er. Hvis vi for eksempel selv havde skulle gøre det, så er man nødt til at gå på kompromis med nogle ting, som man simpelthen ikke har haft mulighed for at teste, uden at have nogle eksterne folk inde, ligesom Teknologisk Institut.